Årstider. Hvorfor har vi forskellige årstider? Der er 3 faktorer, der kan forklare, hvorfor vi har årstider på jorden. Det første er jordens hældning, som er en hældning på 23,5 grader. Den næste er jordens rotation med sin egen aksel. Og den sidste er jordens bane om solen. Årsagen til, at landene på den sydlige del af jorden har sommer, mens vi har vinter, er fordi, at den sydlige halvkugle modtager en større stråling fra solen, mens den nordlige halvkugle ikke modtager nær så meget stråling. Dette skyldes jordens hældning. Indstrålingsvinkel. Indstrålingsvinkel er, hvor solens stråler rammer. Der, hvor den rammer lige på, får mest varme, og der, hvor den rammer skråt på, får mindre varme. Årstider. Om sommeren, på grund af jordens hældning på 23,5 grader, hælder jorden på en måde, så der kommer mange solstråler til Danmark. Om vinteren er det modsat, hvor Danmark hælder væk fra solen. Zenit. Dette er, når solen står lige over en på himlen. Det kan forekomme hele året rundt ved ækvator og den nordlige og sydlige vindekreds, men det sker aldrig i Danmark. Jævndøgn. Dette betyder, at der er 12 timer dag og 12 timer nat. Jævndøgn er de 2 tidspunkter på året, hvor dag og nat er lige lange. Dette sker, fordi solen står præcist over ækvator. Sommer- og vintersolhverv. I Danmark forekommer sommersolhverv den 21. juni, hvor solen er højest på himlen. Det er der, hvor solen er længst nord for ækvator. Vintersolhverv er der, hvor solen er længst syd for ækvator, og dette sker ca. den 21. december. På den sydlige halvkugle er det omvendt. Her er der sommersolhverv, når vi har vintersolhverv. Kan man se et verdenskort, der er inddelt i de forskellige klimazoner. Det, der er farvet rødt, er den tropiske klimazone, hvor der aldrig er vinterfrost. Det, der er farvet gult, er den subtropiske klimazone, hvor der sjældent er vinterfrost, og der er meget varme somre. Det grønne er tempereret klima, hvor vi lever. Der er ofte vinterfrost. Det blå, det er polarklimaet, og næsten altid vinterfrost. Men for eksempel Guatemala ligger her, og der ligger i 3 forskellige klimazoner. Tempereret, tropisk og subtropisk. Hvorfor er det relevant at vide noget om klimazoner og årstiderne? Vi har 5 svar. Hvorfor er det relevant at vide noget om klimazoner og årstiderne? Forståelse for den verden. Hvorfor er det relevant at vide noget om klimazoner og årstiderne? For at forstå den verden, vi lever i. Hvorfor der er forskellige temperaturer rundt omkring på jordkloden. Hvorfor årstiderne skifter. Hvorfor der er sommer- og vintersolhverv og jævndøgn. Og for at kunne forstå sammenhængen mellem jord og univers og følge med i klimaets udvikling.